Mit navn er Katrine Jørgensen, jeg går i 1. K. Jeg vil i denne video fortælle om potens- og brøkregnereglerne. En potens er et produkt af et antal ens faktorer. En potens kan fx være 7 i tredje. Dette betyder, at 7 skal ganges med sig selv 3 gange for at få det rigtige resultat. Hvis man har en potens, der hedder a i p, det er p eksponenten og a er roden. Der findes 9 potensregneregler, og de 9 ses her. Jeg har regnet sætning 1, sætning 2 og sætning 9. Sætning 1 hed a i p det gange a i q, det er lige a p plus q. Så har jeg så sagt 2 i fjerde gange 2 i anden er lige 2, 4 plus 2. Det er lige 2 sjettedele, som er lige 64. I sætning 2, der hed a i p det over a i q det giver a p minus q, har jeg så sagt 5 i sjette over 5 i fjerde, der er lige 5, 6 minus 4, der er lige 5 i anden, og det giver 25. Sætning 9 hed q kvadratrod a op i p, der er lige a p over q. Der har jeg så sagt 2 kvadratrod 2 op i fjerde, det er lige 2, 4 over 2. Nu vil jeg gå videre med brøkregnereglerne. Man kan bruge en brøkregning til at dele ting op med. En brøkstreg fungerer som en divisionsstreg. Det vil sige, at hvis der står 5 over 7, er det lige 5 divideret med 7. Tallet, der står øverst i en brøk, er tælleren, og det nederste tal er nævneren. Jeg vil vise, hvordan man ganger, plusser og dividerer med en bryg. Til at starte med vil jeg vise, hvordan man plusser. Hvis man har et regnestykke, der hedder a over b plus c over b, vil det give a gange c over b. Jeg har så sagt 2 over 3 plus 5 over 3, og det giver 7 over 3. Når man ganger med en brøk, der til at starte med hedder a gange b over c, er det lige a gange b over c. Og jeg har så sagt a 3 gange 5 over 7 er lige 3 gange 5 over 7, og det giver 15 over 7. Når man skal dividere med en brøk, der hedder a divideret med b over c, så bliver det til b divideret med b over a gange c. Og jeg har så sagt 5 divideret med 4 over 3, og 4, det giver 4 over 5 gange 3, som giver 4 over 15.